igen i ringen. Da hun er så godt i gang, så tager hun så en kamp til. Og det bliver så kamp nummer 12. Og efter den her kamp, der er det en kvarters pause, vi holder. Og det her, det er kamp nummer 12. Og det bliver bokset i uge 19. Og det bliver kamp i 3 gange 2 minutter og 64 kilo. Og i rødt hjørne har vi Sara B. Nielsen og Sabo. Og i blåt hjørne, Patricia Berghult. Ja, ja.
Thank you.
Ja, så har vi resultatet af kamp nummer 12. Og det er sådan, Patricia Berghult får sejren med 33 stemmer. 33 point mod Sara Benings 29 point. Skal vi give en stor hånd for det her? Og vi mødes herinde igen 10 minutter over 1.